Hey Mads Tillas, velkommen til vloggen. Og må jeg sige skål? Bare rolig, jeg er fri fra skole. Nej, hvorfor drikker jeg egentlig en shaker? Og hvorfor i alverden har jeg også M&M's peanuts med? Det har jeg slet ikke for nogen overhovedet. Nej, det er fordi, at det er et nullermand. Altså hovedkanalen har faktisk rundet 200 abonnenter. Yay! Også fordi jeg optager på min nye mobiltelefons frontkamera. Det er en... Sådan der. Det er en Sony Xperia Z3. Og igen, det er frontkamera, så det vil selvfølgelig ikke være den bedste. Og måske skulle jeg også lige have gået i bad først af det. Men bare roligt, jeg skal lige vil klippes i morgen og nok også blive barberet. Det der Movember der, det duer sgu ikke. Nå ja. Skål. Det er sgu noget, man kan kalde for en coffee man bajer, det der. Men der er sgu sket en hel del her på det sidste. Lad os prøve at starte det med. Hvad fanden skal jeg komme på? Min softgun. Yay, min softgun igen. Udover det, så har jeg sat en ny flammeskjuler på. Nothing special, det er lavet i... Det lyder som plast, men jeg synes, det føles lidt som... Nej, men det fungerer sgu ellers meget fint. Skal jeg se, hvor fucking min blog er den henne? Nå, jeg er for doven til enden. Nå ja, min køling mod. Hvis jeg kan prøve at komme herind. Jeg ved ikke, om I kan se det, men de her to skattermamser her, de er nu vendt omvendt, altså de er vendt, så at vinden den blæser den her vej, altså mod kameraet, i stedet for, når det er, at det bliver lidt varmt og sådan, så at det kan trække luft væk fra bærbaren af. Hold kæft, Skype. Apropos Skype. Jeg introducerer også lidt noget nyt til min Skype. Nu skal jeg lige høre sådan der. Det er, at fremover hver søndag fra, lad os sige, 18 til cirka 22, cirka der, når det er, at mig og damen ikke skal være sammen, så vil jeg afholde noget, der hedder Support Søndag. Og det var noget, jeg havde tænkt på i rigtig, rigtig lang tid. Og derfor vil jeg introducere til nu. Yay! Der var lige en insekt på min skærm. Men det betyder, at fra 18 til 22, hvis I vil gerne hjælpe til jeres PC, for eksempel hvis der er et eller andet, der er fuldstændig kokser af helvede til, hvis der er nogle problemer med den, du skal opgradere den, bygge en ny PC, eller hvis du er fuldstændig mindfucket over, hvad der er for nogle PC-byg, jeg har lavet, og gerne vil have hjælp til at konfigurere lige præcis din PC, så er du velkommen til at skrive til mig på Skype. Husk det, du lader med YouTube, det ligger under beskrivelsen. Bare copy-paste det på din Skype, og så accepterer jeg dig. Og stadigvæk skål derude. Så jeg glæder mig da helt vildt meget til weekenden. Jeg ved ikke med jer, men jeg glæder mig sgu meget til weekenden. Og hvad fanden var der så? Nå ja, på min hovedkanal, der er der kommet en serie, der hedder Hacker. Det lyder jo selvfølgelig sådan lidt nederne, det er fordi, hacking, nej, det som vi, eller når jeg siger vi, så er det fordi min partners ven, som jeg kalder for Stup Hacker i det her tilfælde, vi har lavet en to videoer indtil videre, og vi prøver at se på, om vi ikke lige kan presse en tredje video her om godt og vel en uges tid. Den her uge, det er dedikeret til damen, men næste weekend, så prøver vi at kigge på, hvad vi kan få lavet, og jeg synes virkelig, vi skulle prøve at tjekke nu, især to år, som jeg personligt er min favoritter, det. Men selvfølgelig, det er selvfølgelig op til jer selv. Seks af maske øvet op. Og ja, og så er der også, og det er faktisk noget, jeg arbejder på i over et år nu. Det er noget, der hedder en Hugo Torres mod. Der er ikke ret mange, der kender til Hugo Torres, hvilket jeg synes, det er sgu lidt ærgerligt faktisk. Fordi det var et spil, der kun var lavet til iPad og iPhone og alle de der iOS der. Når det så også er sagt, altså ingen hate over Apple overhovedet. Det er, at jeg er i gang med at lave en mod på den, det der hedder Nullermod. Og indtil videre søger jeg lidt nogle tester til at teste spillet. Det betyder, at jeg vil ikke på den måde gear spillet, fordi at viddistribuere spillet, det må jeg jo egentlig ikke. Men hvis I har den originale fil til den, det vil jeg desværre gear, men hvis I har den, så kan jeg sende jer den mappe, hvor alle mine mods der er i. Så hvis I er de heldige ejer af PC-versionen, hvilket jeg faktisk har to diske derovre, og nej, jeg giver dem ikke væk, fordi de er fucking sjældne. Jeg kunne få den ene i Netto, og den anden fik jeg ud af hjemmebladet, hvilket var awesome. Hvilket også er den mest
set videoer på min YouTube-kanal. Så kan du ikke holde den hånd for ordentligt? Sådan der. Så hvis du har den originale Hugo Torres, måske virker den til iPad eller iPhone, jeg aner det sgu ikke, men hvis det er, så må du sgu gerne sige til. Hvad fanden var der så? Jeg tror faktisk ikke rigtigt, der var mere. Ikke andet med, at det var dejligt lige se jer alle sammen, også fordi for lige for at fejre, så må du subscribers. Subscribers, baby. Det bedste, holder mand. Så jeg vil sige tusind tak for alle jer, som har støttet Den Nullermand, og selvfølgelig også Den Nullermand 2. Lad os lige prøve at se, om vi ikke kan få 50 subs på Den Nullermand 2 inden november månedens udgang. Og hvis det sker, det vil være selvfølgelig awesome af det. Og hvis det sker, så kan jeg så godt være, at jeg køber lidt større fyrværkeri, fordi jeg er i gang med at snakke med nogle kammerater. Jeg vil ikke nævne nogen, men det er nogen, jeg kender, og nogen, der ser op til mig, hvad angår vlog, så det er altså ikke, fordi jeg er højrøvet af det. Eller... det var ikke mig. Det er fordi, at hvis der er nogen af jer, der kan huske fra min video med... hvad fanden nu det hedder? 3000 heksehjul var det. Og det var tilbage fra nytåret. Den rekord har jeg tænkt mig at slå, fordi sidste år, der lå det, at det skulle være 5000 heksehjul. Det er så... jo, det er sidste år. Og det vil jeg gerne prøve at overgå, fordi jeg sagde 5.000 eksøg, hvilket ikke blev til noget. Det blev kun til 3.000, så den her gang skal det være minimum 5.000. Og så dem, jeg kender personligt, også dem, der ser min blog, så det, jeg kender personligt, eller nogen, der bor i min by. Oh, sorry. I er altså velkommen til at donere nogle heksøl og eventuelt nogle firecrackers og sådan noget. Igen, ingen kanonslag. Jeg er nødt til at sige det til os. Ingen kanonslag. Jeg gider det ikke. Just saying, ingen hjemmelavet fyrværkeri, fordi så vil jeg sgu hellere have en masse sjov, end jeg skal ind på hospitalet. Just saying, det gider du nok heller ikke. Så hvis der er nogen, der har nogle heksehyl, som selvfølgelig kender mig personligt, udover nuller fra Det Nullermand, så er I velkommen til at donere det til eventuelt nytåret, og så får I shoutout, og så er vi alle sammen med, os der, og jer donorer og mig selv. Jeg skal nok starte det første 5.000, så er det bare op til jer, hvor stort det lille Sankt Hansbål det bliver. Hvis du gerne vil have en idé om, hvor stor 3.000 heksehyl er, så prøv at tjekke min 3.000 heksehyl video. Du kan typisk klikke på eller indtaste 3.000 heksehyl op i søgefeltet lige ovenover videoen. Og så kan du prøve at se på den, der hedder for Den Nullermand. Ikke toren, bare almindelig Den Nullermand. Så kan du nogen idé om, hvor meget 3.000 heksehyl er. Så prøv at tjekke, hvor meget 5.000 er. Nå, det er så også sagt. Det tror jeg faktisk, det var det. Jeg vil selv prøve at se, om jeg kan komme i gang med de vlogs. Men det var i hvert fald lige dejligt at have en måneds pause og det. Sådan så jeg lige havde lidt mere styr på mit liv og sådan noget. Men det var super, super dejligt at se 200 subscribers på Det Nullermand. Og snart 40 subscribers på Det Nullermand 2. Lad os lige prøve at se, om vi kan få 50 på Det Nullermand 2. Det var awesome. Så det var det for den omgang til ellers. Og vi ses næste gang. Yeah! Skål herfra!